Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag nu skal jeg lige vise jer hvor vi skal hen. Herinde der har vi jo en kæmpe bamsebjørn her. Den skal vi lege med i dag. Den skal vi kigge, hvad man kan gøre ved. Så lad os bare komme i gang. Stiller lige kameraet. Så jeg stiller kameraet her. Kan I se mig derude? 2 sekunder. Inden vi lige går i gang, så vil jeg sige, husk at give, hvis I er ny på kanalen, så husk at subscribe og like. Det gør mig virkelig glad, hvis I subscriber og liker. Skriv noget i kommentaren, hvis at I har et spørgsmål, hvorfor jeg aldrig har set dig. Så lad os komme i gang. Ja, 2 sekunder. Jeg handler lige den store bamse. Wow. Den er her. Lige her. Og prøv at se, hvor stor en lille bamse. Dejlig bamse det er. Den skal først gøre noget senere. I dag, der skal vi jo gøre noget ved den store bamse. Lad os starte med at lægge den der. Og så går vi lige hoppe. Det er da meget god at hoppe på i hvert fald. Det er min yoga bamse, som jeg normalt bruger den til. Og det er virkelig sjovt. Min storebrors kanal, da han var lille, der brugte han også en bamse. Så det tænkte jeg også, jeg vil gøre. Så lad os bare komme i gang med at bruge den kæmpe bamse. Wow. Undskyld, hvis mit hoved er kommet ud af kameraet nogle gange, og så hvad var det lige der? Undskyld, er det der røg ned? Undskyld. Hvis den lige røg ned, den tablet her, eller kamera det her, det var fordi, at den stod lige der, og så faldt den ned, men lad os komme i gang. Vi starter med, at jeg lige stiller kameraet her. Kan I se den? Kan I se det? Det er godt. Undskyld, hvis der er nogle lyd i baggrunden. Det er fordi min mor, hun er ved at vaske tøj. Så vi skal egentlig bare lege med den her kæmpe bamse. Lad os bare komme i gang. Wow. Vi lægger den her. Lad os bare se, hvad man kan med den. Vi når nok ikke særlig meget i den her video. Det er bare fordi, at min mor, hun siger, at jeg skal tidligt i seng i dag. Det er fordi, jeg skal i skole i morgen. Lad os bare komme i gang.
har vi også fået sådan et fedt nyt en fed ny stang der. Vi se hvad den kan. Den blinker nu. Så kan man gøre sådan der, og sådan der, og sådan der. Man bruger en fjernbetjening. Og hvis man gider have den hvid, så gør man sådan der. Så trykker man på den hvide. Hvis man trykker på den blå der. Hvis til jer, der kan læse, så læs, hvad der står. Jeg kan ikke helt læse det. Og så skriv ned i kommentaren. Og så lad os trykke på den blå. Så blinker den. Hvis man trykker på den blå røde, så slukker den. Vi fik ikke helt klar med den store bamse. Undskyld, hvis I gerne gad at have set det, men det er helt okay. Det gør vi i næste video. Hej hej, jeg håber I vil like og subscribe. Hej.